Jeg hedder Christina, og jeg er 23 år. Jeg skal i dag prøve at teste nogle hvide strips. Normalt så bruger jeg som de fleste andre nok en skraber, for det synes jeg er nemmere, og jeg tænker også, det er mere smertefrit end sådan nogle strips. Men til gengæld så skal sådan nogle strips holde 4 uger, og det er jo lidt attraktivt, at de godt kan det. Så jeg prøver at give det et forsøg. Problemet med at skrabe benene, det er jo også, at man kan få de her enormt irriterede ben, og det er jo aldrig særlig sexet med røde, irriterede ben. Det er jo i hvert fald ikke det, som hensigten var med at skrabe dem i første omgang. Så har jeg prøvet at vokse mine ben. Det er jeg positivt overrasket over. Det gør slet ikke så ondt, som jeg forventede. Det bider en lille bitte smule, men slet ikke noget, der er værd at tale om. Det bliver en lille smule rødt, når man har gjort det, men lægger man hånden hurtigt på, og så går det ellers rigtig hurtigt væk. Det dufter rigtig, rigtig dejligt og nemt at have med at gøre. Da jeg generelt har rimelig sensitiv hud, så er voksning ligesom mit alternativ til skrabning. Fordi hvis jeg bruger andre, så bliver jeg rød og irriteret, og det gør rigtig ondt. Men det oplever jeg altså slet ikke med voksningen. Noget af det, som jeg også synes, der er rigtig irriterende, det er, når det sådan klistrer bagefter man har vokset. Men så er det rigtig smart, der ligger de her vådservietterne, som man lige hurtigt kan tørre det af med. Og det, at de har det her easy grip, det gør, at man hurtigt kan hive voksen af igen, og det tror jeg gør, at det ikke gør så ondt. Nu har jeg prøvet også at blive vokset professionel, og jeg synes faktisk, at jeg er rigtig positivt overrasket over det her. Fordi jeg er ikke bange for at hive af. Nogle gange så tænker man jo, at det er nemmere at gå til en professionel, for så er det dem, der tager stilling til, hvornår der skal hives, og ikke mig. Men jeg vil helt klart gøre det her igen.